Hej. I dette eksperiment eksperimenterer vi med etylsalicylat, eller nærmere syntetiserer etylsalicylat ved en syrekatalyseret kondensation mellem salicylsyre og etanol. Vi vil i denne video gennemgå forsøget og vores resultater. Mit navn er Oscar. Og jeg er Jonas. Og det her er kemiaflevering 3,8. Vi starter med at kigge på den rent teoretiske del af det her, hvor vi ser på vores reaktion. Det er altså den, du kan se her. Og her ser vi, at det er en kondensationsreaktion, hvor vi får fraspaltet vand. Derudover så er det klart, at vi tilsætter svovlsyre som vores katalysator. Og det påvirker altså, forskyder vores ligevægt mod højre, da den reagerer med vandet, og derved danner oxonium, som så derfor fjernes fra produkternes side, og der så vil være en ligevægt, der går mod højre. Og derfor får vi flere produkter, altså vores etylsalicylat. Så her på billedet ser et billede af vores første forsøgsopstilling, hvor vi i en 100 ml rundbundet kolbe har cirka 9 gram salicylsyre. Helt præcist har vi faktisk 9,73 gram salicylsyre. Det her det er oplyst, eller salicylsyren er oplyst i 25 ml etanol, som vi efter at tilsat etanolen har rystet kolben, hvorefter vi har tilsat 10 ml koncentreret svovlsyre. Som I kan se, så ryster vi kolben, mens vi tilsætter vores svovlsyre, for at sikre, at kolben ikke overopheder. Det gør vi, fordi det er en eksoterm reaktion med svovlsyre, der bliver tilsat, og bliver derfor rigtig, rigtig varm. Har vi tilsat 3-5 pimpsten og opvarmet væsken. Ved at opvarme væsken, så øger vi reaktionshastigheden, så reaktionshastigheden den forløber hurtigere. Og vi har en refluxopstilling, det vil sige, at etanolen, som fordamper, den løber tilbage i væsken igen, så vi ikke mister vores etanol. Okay, vi tager lige en pause for at diskutere det næste trin, hvilket er en væske-væske ekstraktion for at få vores etylsalicylat trukket ud. Væske-væske ekstraktion fungerer på den måde, at man har en polær fase og en upolær fase. I det her tilfælde er det vand, som vi skal adskille med vores diklormetan. På den måde, det fungerer på, er, at et stof, som er opløst i vand, for eksempel vores etylsalicylat, er en smule polært, men det er mest upolært. Så hvis det har mulighed for at lægge sig i en upolær væske, altså diklormetan, så vil det gøre det. Derfor, hvis man laver forskellige vandfaser, eller forskellige væskefaser hedder det er jo kun den ene, der er vand, så vil den lægge sig i diklormetanfasen, hvis det bliver blandet ordentligt. Okay, så vi kigger på vores nu. Her ser vi, at vi har tilføjet diklormetan. Mere præcist har vi tilføjet 25 ml diklormetan og fået alt vores væske med over til den her skilletrakt. Derefter så kan vi så sætte prop på og ryste for at blande det igen, for at sørge for, at alt etylsalicylaten bliver overført til diklormetanfasen. Herefter, så mens vi gør det her især, lukker vi op en smule for ventil for at sørge for, at den dannede gas, der kommer, den lige bliver lukket ud, så vi ikke får overtryk derinde. Derefter så kan vi så aftappe vandfasen, som vi kommer til at lægge nederst, og fortsætte igen med en ny omgang af diklormetan. Så det er lige hurtigt vigtigt at bemærke, som jeg skal se på vores forsøgsopstilling, at vand har en højere densitet end diklormetan, og derfor ligger sig nederst. Og det er derfor muligt, at vi kan aftappe denne fase og kun have diklormetan tilbage. Det næste vi gør, det er, at vi har en rensning, eller vi ønsker at rense vores etylsalicylat. Og det første vi gør, det er, at vi ligesom vi overfører diklormetanfasen til skilletragten igen, og denne gang vasker vi nu igennem 25 ml 5% natriumkarbonat opløsning, på samme måde som vi gjorde det før.
Natriumcarbonaten, den vil reagere med svovlsyren, med resterne af svovlsyren. I kan se reaktionsskemaet på det her. Og her skal man igen være omhyggelig med udluftning. Som I kan se i vores reaktionsskema, så er der carbondioxid i reaktionen, hvilket som er en gas, som kunne skabe overtryk i væsken. Til slut, for at vi får en ren etylsalicylat fase, eller væske, opløsning, så tilfører vi noget magnesiumsulfat til dichlormetanfasen, og det her magnesiumsulfat, det vil så suge krystalvand til sig og fjerne resterne af vandet, de rester vi har tilbage. Herefter stiller vi bæreglasset i stingskabet, hvor det sidste af dichlormetanen, det vil fordampe, fordi dichlormetan har et lavt kogepunkt. Og så vil vi så stå tilbage med etylsalicylat, som var vores formål lige fra starten. Okay, vi er så nået til den del af efterbehandlingen, hvor vi ønsker at beregne den arvejede mængde salicylsyre, altså beregne stofmængden af den arvejede mængde salicylsyre, og stofmængden af de 25 ml etanol. Så det vi har gjort, I kan se vores beregninger lige her, at vi har fundet den molare masse for salicylsyre, og når vi kender den molare masse, og vi kender massen af salicylsyre, så kan vi også beregne stofmængden af salicylsyre. Og den kan I se her, har vi svaret. Derudover har vi også fundet, ved hjælp af, vi kender volumen af etanol, og vi har fundet densiteten, så ved hjælp af de to variabler kan vi finde massen af etanol, og herefter har vi fundet den molare masse, og når vi kender den molare masse af massen, kan vi ligeledes beregne stofmængden af etanol. Og vi kan se, at stofmængden af etanol er større end stofmængden for salicylsyre, og derfor har vi belæg for at sige, at salicylsyre er altså den begrænsende faktor i vores reaktion. Okay, vi vil nu beregne det teoretiske udbytte af etylsalicylat, og det vi gør, det er, at vi finder den molare masse af etylsalicylat, og den har vi fundet til at være 166,17 gram per mol. Og etylsalicylat reagerer en til en med salicylsyre, og vi har fundet stofmængden af salicylsyre. Så for at finde massen af, eller den teoretiske masse af etylsalicylat, kan vi blot gange stofmængden af både af etylsalicylat med den molare masse. Og det har vi gjort her. Og her kan vi finde, eller kan I se, at vi har fundet svaret i gram til at være der. Okay, før i forsøget har vi så vejet vores praktiske udbytte, og det kan I se her. Og vi har så divideret det praktiske udbytte med det teoretiske udbytte for at finde masseprocenten. Og her kan vi se, at vi har fundet en masseprocent på så meget. Og det kan vi se, det er ganske fint. Jonas er tilfreds med vores forsøg. Så det er godt. Okay, Jonas og jeg vil nu kigge på vores IR-spektre for etylsalicylat, altså vores eget produkt. Og det kan I se på billedet her et sted. Og det første, vi ser, det er, at vi har et knæk på omkring 3.100 reciprokke centimeter. Og det her knæk, det kunne meget vel være på grund af vores OH-gruppe, som er koblet på vores fenol, som man ofte finder ved et bølgetal på omkring 3.100 til 3.600 reciprokke centimeter. Lidt længere hen på omkring, hvis I igen kigger på IR-spektret, har vi et knæk på omkring 2.900 reciprokke centimeter, og det kunne meget vel stamme for en CH-binding, som er sp3-hybridiseret, som er sp3-hybridiseret ved et bølgetal, som ofte findes ved et bølgetal ved omkring 2.810 til 2.960 reciprokke centimeter. Herefter kan vi betragte absorptionsbånd nummer 3, som er det, der ligger ved 1700 reciprokke centimeter. Dette kan komme fra C-dobbeltbund O i esteren, som er meget tydelig. Derefter så kan vi bemærke, at vi har de karakteristiske to bånd i hver sin del, som I kan se her, som er fra CC-bindingerne i fenolen. Og ud fra det her kan vi jo konkludere, at det passer meget godt, det her IR-spektrum, til vores molekyle, vi ønskede at fremstille, og vi kan derfor sige, at det var en
succesfuld fremstilling af etylsalicylat, og vi er meget tilfredse med det hele.